er god plads, Jens. Ja, så stop der. Der er jo bakkamera i sådan en her. Det er jo ikke en rigtig racerbil. Du vil have et billede, hvor han sidder herovre. Så jeg har rullet det dernede, så han skal sidde herovre. Så er der altså ude at køre, Morten. Kan du ikke trykke på den der knap dernede? Den der nede ved siden af den røde. Derovre. Prøv at se her. Prøv at se mine fingre. Den der. Og den, ja, den til højre. Den der. Tryk ned på den. Prøv at se. Du skal den der på, så er det rigtig sejt. Er det ikke? Så Du måske også